Mit navn er Mr. T. Jeg er FIFA-man. Jeg lider af sygdom FIFA. De værste dage er septemberdagene. Det er den værste måned. Det tager en evighed. Jeg kigger ud af vinduet og venter og venter. Hvornår udkommer FIFA? Jeg prøver at få tiden til at gå med at spille det gamle FIFA. Men det er bare ikke det samme. Ultimate. Opdateringer. Samle coins. Jeg har mareridt om natten. Jeg kan ikke sove. Tænk hvis FIFA ikke udkom. Tænk hvis der ikke var noget, der hed FIFA. Nej. Ikke Pro Evolution. Nej. Ikke Pro Evolution. Nej. FIFA. Du udvikler dig til en bums. Du går ikke i bad, har det samme tøj på, og du lugter og har simpelthen opgivet livet. Indtil FIFA kommer ud. Du venter på dagen. Ja, hallo. Hej, skat. Prøv lige at høre her. Jeg har super nyheder. Jeg har en god og en dårlig nyhed. Okay, hør. Den gode nyhed, det er, FIFA det er udkommet. Jeg slår op. Ja, jeg har ikke tid til det mere. Jamen, det kan være, hvis jeg har lyst til januar måned eller et eller andet. Okay, det er fint. Men den dårlige nyhed, det er, kan du ikke lige komme forbi nogle øjedrupper, fordi jeg skal spille hele natten, og det sviger lidt mine øjne. Og jeg har ikke nogen, okay? Hej. Vi har alle sammen den ene ven, som er sindssygt god til FIFA, og den anden ven, som hele tiden taber og er fuld med undskyldninger. Ja! Yeah! Hvad så? Joysticket er dårligt. Der er et eller andet galt her. Joysticket. Det fungerer ikke. Du har givet mig et dårligt joystick. Og så har vi den ene ven. Hver eneste gang han er bagud eller ved at tabe, så slukker han for det og går ud af spillet. FIFA. Jeg hader dig. Jeg elsker dig. Jeg kan ikke uden dig. FIFA.